Indvinding af olie. Hvad er forskellen på en olieressource og en oliereserve? Reserver. Kendte forekomster, der med rimelig sikkerhed kan udnyttes økonomisk. Ressourcer. Foruden reserver, kendte forekomster, som ikke kan udnyttes økonomisk. Og de forekomster, der ud fra geologiske vurderinger er til stede. Der er en vis elastik i reservebegrebet, at den kan strække sig lidt. Hvis oliepriserne f.eks. stiger, vil det kunne betale sig økonomisk at udvinde noget mere olie, og måske vil olieselskaberne leve efter mere olie, og her kan nogle af de ukendte olieforekomster måske blive opdaget, og der vil blive mindre ukendt olie. Porositet og permeabilitet. Porositet er størrelsen af hulrummene mellem sedimentets korn. Permeabilitet er strømningsmuligheden for den væske eller gas, der findes i hulrummene, og afhænger til en vis grad af kornstørrelserne. Primær metode. Naturlig dræning, hvor man borer lige ned og dræner. Dette er den traditionelle metode. Ved en primær metode i den danske del af Nordsøen vil kun 5% af olien blive hentet op til selv. Kalken har mange steder ikke den bedste permeabilitet, altså olien har svært ved at strømme hen til borerøret. Der forskes i at forbedre indvindingsprocenten, der bare 1% vil give ca. 50 milliarder kroner ekstra. Den sekundære metode. Den sekundære metode har løftet indvindingsprocenten. En af de mest succesfulde i Nordsøen er vandrette boringer, altså en horisontal boring. Man borer ned i reservoir, bjergarten og borer røret under tryk. Derved bliver det muligt at lave forgreninger ud på samme borehul, altså en vandret boring. Disse kræver stor præcision, da de gode olielag kun er få meter tykke. Der kan bores op til 10 km horisontalt. En anden sekundær metode er injektion af vand. Vand er tungere end olie og vil derfor skubbe olien hen mod borerøret. Tertiær metode. Man ændrer oliens egenskaber, hovedsageligt så den bliver mere letflydende. Injektion af CO2 kan være med til at gøre olien luftig, så den strømmer lettere. En ny teknik kaldet air injection går ud på, at man ved at tilføre ilt, og derved kan sætte ilt til udvalgte steder i gamle oliefelter. Antændingen skaber en varmefront, der sammen med øget tryk presser de sidste dråber olie hen til produktionsboringen. Der eksperimenteres med indsprøjtning af syre i kalkstenene. Syre kan opløse den basiske kalk, og olien kan strømme lettere frem mod borerøret. De forskellige indvindingsteknikker har løftet indvindingsprocenten fra 5% til 11% i 1981, og man nærmer sig i dag til som følge af de sekundære metoder 30%. Selvom 70% stadig er i reservoir-bjergarten, vil procenten de kommende år stige på grund af prisudviklingen i tertiærmetoden. Det betaler sig ikke at forlade en boreplatform og så vende tilbage, så man gør alt for at hente olien i dag. Udfordringer ved den tertiære metode. Ved injektion af CO2 kan CO2 strømme op i atmosfæren og forstærke drivhuseffekten. Ved indsprøjtning af syre kan man komme til måske at opløse for meget eller andre ting end kalken. De efterlader giftige kemikalier i jorden, som måske kan sive op i grundvandet.